Lol, gemmer den så hele den her? Lol, så gemmer den det hele? Oh my god, det er cool det der. Den ryger seriøst bare. Wow. Hej allesammen og rigtig hjertelig velkommen til endnu en ny video. I dag så sidder vi inde i endnu et redstone map. Og det her map det er lavet af Euclides. Og ja, der var link til ham nede i beskrivelsen. Men i hvert fald i dag så skal vi spille et redstone map. Og det her redstone map det er noget som ligner lidt noget vi har spillet før. Og det er simpelthen fordi at dengang jeg spillede det, jeg tror jeg kaldte den anden video for et eller andet med min fødselsdag. Jeg fylder 18 år i dag eller sådan noget. Noget eller det. Og der er nok mange af jer som har set den, fordi jeg kan huske at den fik rimelig mange visninger i forhold til nogle af mine andre videoer og sådan noget. Så det er rimelig nice. Men i hvert fald ham her Euclides, han har lavet tre forskellige undervandsmaps. Så det vil altså sige at der er tre forskellige undervandsbaser som der er at kigge på. Og dengang hvor at jeg spillede det første undervandsmap, det var dengang hvor at jeg bare, hvad kan man sige, jeg havde ikke lige set at der var tre forskellige. Så jeg havde spillet toeren, han havde lavet sådan 1, 2 og 3. Og det her det er simpelthen etteren. Så den her, den burde rigtig have været før den anden. Men vi spillede toeren sidst, den her gang så er det så etteren. Så jeg ved ikke om der kommer til at være mere, eller om der kommer til at være mindre, eller om det kommer til at være anderledes. Det er nok højst sandsynligt anderledes. Jeg kan allerede se nu at det er anderledes end det andet map. Men i hvert fald, hvis I gerne vil se flere af de her redstone maps videoer, så husk endelig at gå ned og smide et like. Lad os se om vi kan ramme 5 likes. Det kan være mega nice. Yes. Lad os se om vi kan ramme det. Det kan være fedt. Så ja, lad os ramme det. Det tror jeg godt vi kan, hvis vi er heldige. Hvis vi er rigtig heldige, så kan vi godt, ikke? Men ja, hvis du er ny her til kanalen, så er det mig der er Judix, og jeg laver Minecraft videoer. Og hvis du gerne vil subscribe, så kunne det være mega fedt i hvert fald, hvis du er ny og sådan noget. Så gå ned og subscribe, hvis du er ny, og du gerne vil se mine videoer. Fordi hvis du subscriber, så kan du nemlig have chancen for at blive dagens subscriber. Og dagens subscriber det er sådan en person, som der kommer op på skærmen og får et lille shoutout. Og lige med hans kommentar eller sådan et eller andet lignende. Og dagens subscriber i dag, det er simpelthen FIFA Olle, det med to eller, så det må være Olle. FIFA Olle, og du har skrevet, elsker din video, er du den bedste i verden, og så et hjerte. Og det synes jeg var en rigtig, rigtig flink kommentar, og en sød kommentar, så derfor har han fået lov til at blive dagens subscriber i dag. Og ja, som sagt, hvis man vil blive dagens subscriber, så skynd dig ned og subscribe, hvis du ikke allerede har gjort det. Og så slå klokken til, fordi når du har slået klokken til, så er du en af, så får du nemlig en besked, hver gang jeg lægger en video op. Og så kan du skynde dig ind og skrive en sød kommentar, og det er dem, som der får lov til at være dagens subscriber, det er nemlig dem, der skriver en sød kommentar eller et eller andet. En eller anden kommentar eller smider et like eller sådan noget, som nogle af de første på videoen. Så skynd dig ned og subscribe, sådan, så du ikke glipper noget. Og så kan det være, at det bliver dig, der bliver dagens subscriber næste gang. Så ja, jeg tænker egentlig bare, at vi skal prøve at gå lidt i gang. Der er en båd her, og der er hvem, der har lavet det her. Så hvad står der her? Clear Vision, Clear Fix. Jeg har jo ikke nogen effekter her. Jo, Night Vision. Nu har jeg Night Vision. Okay, fair nok. Jeg tror måske, vi skal bruge Night Vision for at komme derned, så det er egentlig en meget god idé. Vi har en knap her. Er det noget, vi skal trykke på? Nå nej, det skal vi nok ikke. Jeg tror vi skal ned af elevatoren, hvis vi trykker her. Ja ja, okay. Og så har vi noget redstone, der bare kører. Det er jo nice. Det er jo nice. Hov. Er vi allerede nede? Nej, det er vi ikke. Den gik i stå. Hallo? Hallo? Den gik i stå. Nej nej, vi prøver lige igen. Jeg tror, jeg ved ikke lige hvorfor den gjorde det. Det var lidt mærkeligt. Så prøver vi lige hurtigt at se igen. Ja, så kører den hele vejen ned. Okay, super. Jeg ved ikke lige om jeg gjorde noget forkert eller hvad jeg gjorde, men nu burde den køre hele vejen ned. Yes, sir. Sådan der. Og så kan vi simpelthen, så kører den op igen sådan der. Okay, det er faktisk meget cool. Okay, så vi er simpelthen nede under vandet nu. Det er jo nice. Det er jo rigtig nice. Og så løber vi simpelthen på den her bro. Nu har vi speed. Det må være, fordi der er en beacon i nærheden eller sådan noget. Hvad gør den her? Tror jeg, det er sådan en, vi stiller os lige i midten. Jeg tror, der er noget med, at vi ryger op eller sådan noget. Ja, det gør vi. Okay, cool. Og den lyser. What? Hvordan kan den lyse? Nå, der må være redstone der. Ja, okay, det var der faktisk. Okay, det er simpelthen derfor. Okay, og jeg har ikke nogen texturepack på. Det er simpelthen fordi, der er mange, der siger, at jeg skal lade være med at have texturepack på i mine redstone videoer. Så det har jeg ikke. Og den her, den er nice. Det er sådan en, så kan man have en masse forskellige inventories her. Og man kan gemme sine ting ind i den her. Så den er ret cool, den kender vi jo godt, hvis I har fulgt med i de andre redstone maps. Men det kan selvfølgelig være, at du er ny til kanalen, så kan det være, at du ikke kender den. Så det her, det er sådan en, hvor man kan skifte rundt med sit inventory. Og så kan man have nogle forskellige inventories. Man kan lægge noget ind i den ene farve og noget ind i den anden farve. Ja, det er meget nice. Der er nogle kister, der er noget ender chest værk. Okay, og så er der en seng. Lad os prøve at løbe lidt videre. Vi kan komme højere op. Men jeg ved ikke, om vi skal løbe højere op først, eller om vi skal prøve at tage et kig på det andet måske. Måske skal vi lige vente. Nej, jeg vent. Vi kan godt tage det her. Så løber vi bare tilbage. Vi skal bare lige huske, at vi kan løbe tilbage. Lad os prøve at smutte herop. Yes, sir. Så kan det være, der sker noget nice heroppe. Der er meget heroppe. Og der er en villager. Okay. Så vi kan trade med... Hov, jeg har autojump på. Det gider jeg altså ikke. Okay, vi kan trade med en villager. Nå, det er jo selvfølgelig, fordi det er sådan en automatisk farm, tror jeg. Vent lige lidt.
Jeg forstår det. Prøv at se. Hvis der er pumpkins hele vejen hen her, så kan vi gøre det, at vi trykker på den her knap, og så ryger det op. Nej, det ryger ikke op. Det ryger henad. Og så bliver det så samlet op af en eller anden. Det burde da blive samlet op af en eller anden minecart, så burde det ikke det. Eller hvordan fungerer det? Hvad hvis du gør sådan der? Det er alle melonerne, der røg der. Okay, burde der så ikke komme en minecart og... Nå, det kan selvfølgelig være... Nej, jeg ved ikke lige, hvor minecartsene de er, men der... jeg tror, der burde være nogle minecarts, der kører frem og tilbage hele tiden, for at samle det op, og så smide det ned i de her hoppers, der er. Det tror jeg nemlig, men de har bare ikke, så det er sådan lidt... Det er lidt ærgerligt. Men det burde nok have været der, og så havde den været meget smart. Okay, lad os prøve at se. Vi kan også komme ned her. Du er ikke her, hvor vi kom fra, vel? Nej, det er et andet sted. Okay. Så her, der har vi simpelthen en anden villager, der farmer. Og når han har farmet... Nå, selvfølgelig, så kaster han den til ham her. Og ham der, han kaster det så til... Men, what? Nå, det går så bare herned. Okay, fair nok. Fair nok. Så ryger kartoflerne derned. Og hvad er det så, der ryger herover? Der må vel være en farm inde bagved her. Burde der ikke det? Eller hvordan? Nej, det ved jeg ikke. Der er ikke engang noget hernede i. Nå, det kan selvfølgelig bare være, at det er dem her. Det må bare være ham her. Så må det være Weed, og så løber han herover, og så kaster han det ned. Nå, det er også meget sjovt. Så lad os prøve lige at hoppe ned igen. Lad os lige se, hvad der var dernede, inden vi løber videre, tænker jeg. Fordi jeg vil nemlig gerne lige se det her. Der var noget mere hernede nemlig. Det tænker jeg lige hurtigt. Det tager vi lige et kig på. Jeg er ret sikker på, at der var noget mere hernede. Var der ikke det? Jo, der er noget her. Okay, ja, vi tager lige et kig på det her. Hvad er det her? Der er noget chicken cooker. Yes, sir. Der er noget storage og noget... Okay, her der ryger alle melonerne og alle ting og sagerne ned fra ovenpå. Der er også noget sugarcane. Okay, det havde jeg så ikke lige set. Og vi kan komme længere ned. Vent, hvad? Vent lidt. Nej, vi kom derfra. Vi kan komme længere ned. Det må vi lige prøve. Det prøver vi lige hurtigt. Det er sådan nogle sjove måder at komme frem og tilbage på. Det er meget sjovt. Okay, så lad os se her. Okay, den går lidt langsomt. By the way, jeg vil gerne lige hurtigt sige noget. Og det er, at der er nok... jeg kan huske, der var nogen, der kommenterede på min anden video, hvor jeg havde lavet noget med den der... Den mest sikre bunker, eller det mest sikre fængsel i hele Minecraft, eller et eller andet. Der havde jeg lavet 2 videoer med dem. Og der var nogen, der sagde, at... ja, du har allerede lavet en video med det her. Og nej, det havde jeg altså ikke, fordi det er 2 forskellige... 2 forskellige maps, og det er 2 forskellige måder at sådan security på. Altså det er forskellige måder at sikre sine ting på. Og det er også 2 forskellige ting, som der blev sikret. Det er i hvert fald 2 forskellige maps, lad mig sige det sådan. Og der var forskel på dem og så videre. Så jeg havde sådan lavet et lille review på begge 2. Og der var nogen, der sagde, at det mindede lidt om hinanden. Og det, jeg tænker måske, der er nok også nogen, der kommer til at mene, at det her, det minder lidt om det andet et. Og ja, det gør det måske lidt. Men altså, alt det her, der er indvendigt, det er jo alt sammen noget, som vi ikke har set før. Altså, det er jo bygget på en helt anden måde, og så videre, så jeg synes, det er meget sjovt, at... Altså, ja, jeg ved det ikke. Det eneste, der er til fælles, det er selvfølgelig, at det er under vandet. Så jeg synes stadigvæk, at det er lidt latterligt, hvis I begynder at skrive, at... Nå, men det har du jo lavet før, men det har jeg altså ikke, bare roligt. Så ja, det vil jeg bare lige hurtigt sige, inden I alle sammen begynder at skrive det. Det her, det må være en... Yes, sir, det er en netherportal. Det er meget smart. Og så har vi nogle kister igen. Vi har noget, den kender vi også godt. Det er sådan, smider kul ind der, smider det, som man vil smelte ind der, og så kommer det ud der. Så, det kom lige noget der, lol. Cool, og så har vi noget enchantment her. What, hvad er det her? Der er sådan en hemmelig gang ned. Lol, så er der bare mega meget herned. Så skal vi lige se, hvad er det her. Der er hemmelige kister og alt muligt. Det er cool. Hvad er der ellers? Der er noget... så har han skrevet first. Det er fordi, man skal først slå den derfra, og så skal man køre rundt med dem her. Så skifter vi armer ud, og så kan vi sætte det i sådan en glasramme der. Den kender vi også godt. Cool nok. Lad os se. Og så kan vi lige gemme det her igen. Så er det bare sådan en normal enchantment. Og det er sejt. Det synes jeg faktisk er rigtig cool, det der. Lad mig se. Okay. Der er noget crafting table her, tror jeg. Ja, der kom et crafting table op lige der. Så kan man jo... så kan man jo stå her. Bum. Så er lige crafting table under en. Det er meget cool. Så er der også noget herinde. Hvad er det her? Nå, det vidste vi udenfor. Okay, jeg tror vi hopper lidt tilbage, fordi der var nemlig noget mere ovenpå, inden vi lige smutter udenfor, tror jeg. Og det skal vi lige tage et kig på, inden vi lige løber videre. Så vi hopper op her. Kan jeg huske? Det må være her, ikke? Jo, det er herop. Og så løber vi op her. Og så skal vi ned heroppe bagefter, tror jeg. Ja, herop, og så skal vi ned herover. Ja, jeg kan godt finde rundt, bare rolig. Jeg har det rimelig godt instinkt, så I behøver slet ikke at tænke, nej, du løb den forkerte vej og sådan noget. Bare rolig, jeg skal nok, jeg ved godt, hvor vi er. Men lidt, har vi ikke været her? Ej, nu kommer jeg til ligesom at... Nej, vi har ikke været her.
Det her, det var den... Det var den anden, det var kartofler. Det her, det er gulerødder. Bare rolig. Okay. Ej, hallo? Nej. Nej, jeg kom ikke med. Hallo? Nej. Kom lige tilbage. Kom lige ned med dig igen. Så. Ja, ja. Sådan. Lidt hurtigere, tak. Boom. Godt så. Så prøver vi lige en gang til. Sådan. Vi vil gerne hele vejen op den her gang. Perfekt. Okay. Nu har vi altså også været over det hele. Så nu tror jeg godt, at vi kan løbe udenfor. Hov, hvor... Når er det her? Nej, hvor er... Hallo? Det er den her. Det er den her. Ja, ja. Mit instinkt, det fejler intet. Bare rolig, guys. Og girls. Jeg ved ikke lige, hvor mange af hver, der kigger med. Men ja. Der er i hvert fald plads til alle. Også hvis du ikke er en dreng eller en pige, så... Det er der også plads til. Der er plads til alle, bare roligt. Der er ikke nogen, der skal føle sig udenfor her. Okay. Nu er det lige med at huske igen, hvor... Ja, vi skal herned. Vi skal herned. Boom. Okay, så prøver vi lige... Det er her, ikke også? Jo, vi skal herned. Og så løber vi herover, og så kan vi komme udenfor. Alright. Men det behøver vi ikke. Vi er jo i game mode. Så hvis vi trykker der... Wow. Okay, det gør vi ikke så. Hvad hvis vi trykker der... trykker vi lige igen her. Vandet, det skal lige gå væk først, tror jeg. Går det væk? Hallo? Vand? Jeg kan kun høre vandet. Jeg nu kommer til at trykke. Vi skynder os. Vi nåede det lige. Okay, gør nej. Okay, vi kan også trykke på dem der. Men vi er i hvert fald ude i vandet nu. Og så kan man simpelthen løbe hele vejen herover. Og så burde der være en knap der. Og der, ja okay, der er bare en knap her. Lad os trykke der, så kommer vi nok indenfor. Bum. Okay. Og vi kan fjerne vandet. Sådan der. Lige ind i den her lille slue her. Og så ryger vandet væk. Det er jo perfekt det her. Det er jo nice. Jeg kan rigtig godt lide den her faktisk. Okay. Lad os så lige se. Kan vi så komme igennem her? Bum. Sådan der. Og så er vi inde i den her kæmpe bygning her. Alright. Lad os se hvad vi kan her. Der er noget enchant. Det må være hernede. Det var ikke. Jo, der er her. Okay. Lol, gemmer den så hele den her. Lol, så gemmer den det hele. Oh my god, det er cool det der. Den ryger seriøst bare. Wow, den her den er cool. Den her den er nice. Sådan der, og den der. Okay, og den går også op. Wow, cool. Alright. Nice. Lad os se, alt det her brewing noget, det kan jeg aldrig finde ud af. Så det tør jeg slet ikke at gå i dybden med igen. Okay, hvad har vi nu? Vi har speed, og hvad har vi her? Det må så være haste, ja. Og vi har noget resistance, er det ikke det, det hedder? Det er resistance, og vi har noget jump boost. Boom. Og så har vi noget et eller andet. Hvor var den hen? Strength var det vel? Ja, det er strength. Okay. Og så fjerner den lige de andre. Så der kan man simpelthen vælge, hvad man vil have i sin beacon. Det er meget cool faktisk. Jeg ved ikke lige, hvordan det er styret. Men det er cool nok. Lad os se. Hvad hvis vi slår den her? Nå, det er bare, så slår vi den vel bare fra, gør vi ikke? Jo, men hvordan slår den fra? Nå, det må vel være en eller anden blok hernede i, der fjernes eller sådan noget. I don't know. Det er cool nok. Så har vi nogle enderpearls, der burde komme 16 ud, burde der ikke det? Lad os lige se. Jo, der kom 16. Okay, nice. Så der er simpelthen sådan en gratis enderpearl dims. Og så ved jeg ikke, om der er mere. Det tror jeg faktisk ikke, der er. Hvad er det her? Det er bare... Jeg aner ikke, hvad det her er. Der er shulker boxes hernede. I don't know. Jeg ved ikke lige, hvad det er, den gør. Det er vel bare sådan noget... Det er bare til pynt måske, tror jeg. I don't know. Det tror jeg. Okay, vi skal lige igennem her, inden den lige tager den der. Boom. Men ja, jeg tror i hvert fald, at det var alt for det her map. Jeg tror ikke, der er mere. Okay, vent, hvad er det her? Har vi været der? Vi har været der. Okay, never mind. I hvert fald, jeg tror ikke, der er mere i det her map. Så jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I har set med. Jeg håber, at I som altid har nydt videoen. Hvis du har sådan, hvis du har nydt den, så husk endelig at gå ned og smide et like. Og ja, hvis du er ny, så husk at subscribe også. Så kan det nemlig være dig, der bliver den næste dagens subscriber. Og ja, så håber jeg egentlig bare, at I har nydt videoen, og at I vil se med igen i morgen. Hej hej!